Velkommen til Metropol. Velkommen til et miljø af forventninger. Forventninger fra os til dig, og forventninger fra dig til os. Metropol har en krystalklar ambition om at uddanne de stærkeste professionelle. Så når du er færdig, så kan du matche samfundets og omverdenens krav og forventninger. Og meget mere end matche, så kan du udvikle din profession og præge det fag, som du har valgt. Det kræver noget af os, meget endda, og det kræver også meget af dig. Vi sørger for rigtig gode rammer i din studietid og forventer til gengæld, at du står på tæer hele vejen gennem din uddannelse. Ikke kun til eksamen, men også i hverdagen, også sammen med dine medstuderende. Vi forventer, at du står på tæer, også når det bliver svært at spidse til. Det forventer vi, fordi vi også tilbyder støtte og vejledning og opbakning. På Metropol forbinder vi teori og praksis. Den viden, der er så central, den skal virke og udfordre i virkelighedens verden. Derfor kommer du ikke bare til at læse dig til at blive en god professionel, men du kommer til at træne og øve og simulere det, der er den professionelle virkelighed. Det, du skal være god til. Det giver en langt større empati over for de mennesker, du skal arbejde med og for. Det styrker dine praktiske færdigheder og gør dig faktisk også i stand til langt bedre at reflektere og tænke over det professionelle håndværk, som er ved at blive dit, når du starter på Metropol. Vi laver uddannelse og undervisning for dig, men vi laver faktisk mest uddannelse og undervisning med dig. Derfor forventer jeg, og derfor forventer vi, at du vil udnytte de rammer, der er givet dig, at du vil leve op til det ansvar, du har fået nu, og du har fået optag på en af vores uddannelser. Og det gælder ikke dig alene. Du er nemlig en del af et fællesskab af rigtig, rigtig mange andre studerende, som du kommer til at tilbringe de næste år af dit liv sammen med. Både når det er fagligt, når det er socialt og morsomt, og også i de mange foreninger, i det studentråd, de lokale råd, som præger Metropol og som er en rigtig vigtig del af at blive en dygtig professionel. Velkommen til Metropol. Det er dig nu, og dermed også velkommen til forventninger og velkommen til en brændende ambition, som vi glæder os til at dele med dig.